så er vinderen, som skal komme herop, Maj Ingemann Molten. Wow, det er stort. Det er virkelig stort. Det er sådan noget, jeg har drømt om altid. Jeg er jo gammel skuespiller, så det at få overrakt sådan en Grammy her af kulturministeren, det er jo præcis det, jeg havde drømt om. Men så er det faktisk bare lige endnu bedre, end jeg havde drømt om, fordi kulturministeren er gravid. Så well fucking done, Mette Frederiksen, at udpege en gravid minister. Og ja tak. Og derudover så er det også endnu bedre, end jeg havde drømt om, fordi at jeg får den for folkeoplysning, som er en samfundsopgave, vi løser sammen. Og hvad kunne være vigtigere? Hvad kunne være vigtigere i den situation, vi står i dag, end oplysning? Når vi snakker fake news, vi snakker alternative virkeligheder, som USA's nuværende præsident har, og vi snakker en verden, som er sekulariseret og mangler fællesskab. Det er i hvert fald noget af det, jeg virkelig oplever i yogarummet, at det fællesskab, det er savnet. Og det er også en verden, der står over for en stor klimakatastrofe. Det er også noget, yoga har noget at sige om. Så jeg synes, der er mange løsninger der. Og derfor er det så super fedt, at det faktisk er det, prisen går for, ikke for en forestilling, jeg har lavet. Der er så mange, man kunne takke, og derfor er det altid svært at pille nogen ud, fordi der er så mange, der burde få den her tak. Alle er jo med til at skabe det her, ikke mindst alle mine elever gennem årene. Det er rigtig meget jer, der lærer mig ting. Jeg rapper det så bare videre, det er jeg så god til. Så derfor så har jeg valgt at prøve at skære det ned til tre vigtige mænd i mit liv. Og faktisk allerede med den første, jeg gerne vil takke, så har jeg valgt at slå Jack og Peter sammen til én. Men det er fordi, de er ejerne af yogacentralen i København på Frederiksberg, og det er virkelig der, jeg fik rum til at blive den yogalærer, jeg er i dag. Så tusind tak til jer. Jeg tror ikke, I er her, men stort tak til jer. Den næste mand i mit liv er direktør for Fokus Folkeoplysning, Bjørn Salling. Fordi det er din tillid og tiltro, som gør, at vi sammen kan lave de her fuldstændig vilde og innovative ting i den vidunderlige kommune, som Aalborg er, der i øvrigt også virkelig har fortjent deres nominering som årets aftenskolekommune. Og så sidst, men ikke mindst, så er det selvfølgelig dig, Stian, som lige står nu med vores syge mindste på. Så det var perfekt. Så han lugter altså ikke normalt af bræk, og det er ikke derfor, jeg takker ham. Men det er din kærlighed, der giver mig drivkraften til alt det, jeg kan lave. Og så vil jeg selvfølgelig også takke Gud, men Gud er jo ikke en mand. Og så vil jeg bare lige sige den sidste ting, som er, at den sang, som du havde valgt, Gertrud, det passer jo bare så godt, fordi hvis vi skal kunne bøje os over livet, så skal vi jo også kunne lære yoga, ikke? Og til det, som Karina var inde på også, det viser jo også, hvor vigtig folkeoplysning og yoga er, fordi noget af det, der er med i yogasystemet, det ved jeg ikke, om I er klar over, det hele handler jo altså ikke om bøj stræk, det er faktisk den mindste del af det, der er yoga. Det er for eksempel det, der hedder karma. Og i karma beskrives det faktisk rigtig fint, at sorte penge, det er faktisk noget af det værste, du kan gøre for dig selv, hvis du gerne vil plante gode karmafrø for dig selv. Så den vil jeg da også godt lige give med, og så sige tusind, tusind tak. Og hvor er den bare pisseflot! Stort, stort tillykke. Og det var så smukt sagt, alt det du havde på hjertet, og vi slutter i kærligheden, og tiden er for så vidt også gået, men du kunne jo helt selv, uden at jeg skulle stille nogen som helst spørgsmål. Så jeg vil sige tak til jer, fordi I kom. I nu igen en gang tillykke. Tillykke til alle prisvinder her i aften og eftermiddag. Og stort tak også til vores nye kulturminister Joy Mogensen for dit nærvær og din tilstedeværelse her. Og god barsel, når du kommer dertil. Mange tak, fordi I kom.